Når man slår op i den store "Hvad kan jeg blive?"-bog, det gør man jo nok, når man er relativt ung, så er der jo mange forskellige slags arbejde, man kan vælge mellem. Man kan få en karriere som brandmand, som politimand, som frømand, men man kan jo altså også vælge at blive bedemand. Og som noget nyt, så er bedemandsuddannelsen blevet udbudt i år, og i dag der dimitterede det første hold på 14 personer i Haderslev. I har alle bestået, og til velkommen i klubben. Der var masser af glæde og stolthed i luften, da det første hold fra bedemandsuddannelsen på Udviklingscenter Syd på Haderslev Handelsskole dimitterede i dag. Og I har været fantastisk. Jeg har været glad for. De 14 kursister fra hele landet har været igennem et 6 ugers forløb med undervisning i alt fra virksomhedsdrift og økonomi til psykologi og sorgens faser. Altså, vi har jo haft en spørgejorden. Og spændet i faget kunne også høres, da en af underviserne, bedemand Jan Folman fra Aabenraa, løb svarene i den sidste eksamen igennem. Og så havde vi det spørgsmål der, hvor man gør med kortagekørsel på landevej, hvis man skulle fra kirken til den nærmeste kirkegård. Og det er sådan et snit, de her 60 km i timen for at få den sidste hale med. Og så er det der, du arrangerer fremvisning i kapel og afdøde er ikke pæne. Hvem får lov til at se afdøde først? En af de nyuddannede bedemænd er 46-årige Marianne Christensen fra Esbjerg. Jamen det er jeg glad for, og jeg glæder mig til at komme ud og komme i gang. Jeg har altid drømt om det og sådan nogle ting der, men mulighederne kom så først for mig nu her. Men hvorfor valgte du at melde dig til uddannelsen her? Jamen det gjorde jeg for det første, nu har jeg ikke været selvstændig før, jeg har altid været lønmodtager, så jeg skulle have det der med økonomi og sådan nogle ting der, så få det sat op og sådan og lave budgetter og sådan nogle ting. Vil du åbne din egen bedemandsbutik? Ja, jeg vil nu være selvstændig, det vil jeg. Og Jimmy Søndergaard fra Vojens er enig. Det, der har talt med, det er, at her kan man gøre den forskel, som man gerne vil. Og som bedemand, der kommer du ud og er på stedet, når der er noget. Du er med til at påvirke, og det har meget at sige. Og hvad er dine planer så nu? Vil du åbne din egen butik? Ja, i det nye år, der agter jeg at gøre noget ved det. Uddannelsen, der er den første af sin slags i Danmark, er udviklet i samarbejde med kæden af begravelsesforretninger, der hedder danskebegravelser.dk. Og for at blive såkaldt franchise-tager, er det en forudsætning, at man har bestået den certificerede uddannelse. Og bedemand Jan Folman kalder uddannelsen for en nødvendighed. Jamen, den er vigtig ud fra en analyse, som firmaet Deloitte har lavet i branchen, hvor det sætter stor pris på, at man får en certificering. Og i vores certificering, som vi laver nu i dag, er det jo selvfølgelig det økonomiske aspekt i første omgang, men den skulle gerne udvides hen ad vejen med andre aspekter, som Haderslev Handelsskole kommer med i det nye år, vi kommer ind i. Siger Jan Folman. Og kursuschef på Udviklingscenter Syd, Per Birkelund, ser allerede frem mod næste år. Det betyder, at vi allerede har 19 på en slags venteliste til det hold, som vi forventer at starte i første kvartal. Så det har været en stor succes. Nyuddannet bedemand Jimmy Søndergaard er der i hvert fald glad for sin uddannelse. Kan man gå så langt og sige, at du er kisteglad? Ja, det kan man roligt sige. Det er Ja, det her det er som nævnt første uddannelse af sin slags i Danmark. Der findes jo også andre kurser for bedemænd. Brancheforeningen Danske Bedemænd tilbyder eksempelvis kurser til deres medlemmer. Det var Lars Hjort, der havde været i Haderslev for at møde de glade dimittenter fra den nye bedemandsuddannelse. Her er det The Morning. Det er Who Made Who.